efterdelen af stemmen bag Svane Musikradio omlivet som transkønnet. Men er der først her nu, der skal vi virkelig have et rigtig godt udspil, og vi skal tænke os rigtig godt om Anita Franklin, og her er kæmpe hitter på vej, der hedder Think. This is Ed Sheeran. Listeners, this is Charlie Puth. Hi, this is Adele. Swan Music Radio, live from Buddy Gain in Aarhus, Denmark. Og kan I høre her med Anita Franklin og Think of 17 minutter over 7 direkte reklamefri radio fra studiet på Bodegaen i Aarhus nede ved åen, misstille her indtil klokken 22, og så efter næste danske nye udspil, jamen så er vi klar med første delen af stemmen bag Svane Musikradio. Men allerførst så skal vi være sammen med Liverpool Skins og Malibu. It's like a concert, except that you get all the artists you love and all the big songs you like. It's a radio station, and you're tuned into it. It's good. I listen to it. Din Radio, Svane Music Radio. Jeg hører fra dine veninder, du gik forbi, hvor vi plejede at bo. Sidder fast i alle dine minder og tjekker billeder af os to. Tror mig, jeg har tænkt på det hver dag. Du vil gerne væk, måske en dag. Ja, måske en dag. Du vil se alt, men ikke tilbage. Hey, hey, jeg kender vejen. Ved, hvor du vil hen, når du ved, jeg kender vejen. Hey, hey, jeg kender vejen. Du behøver ikke at pakke, jeg shopper lidt på vejen. Jeg tænker, vi kunne tage til Malibu. Lad os ikke gå nervøs som déjà vu. Déjà vu, yeah. Verden for dine fødder lige nu, yeah. Så kom nu, kom nu med til Malibu. Malibu, yeah. Vi kunne gøre livet lidt sødere. Jeg tænker, vi kunne tage til Malibu.
mere cocktail til i kokos midler. Du kan mærke sandet under dine fødder. Vi kunne gøre, vi kunne gøre livet lidt sødder. Vi kunne gøre, vi kunne gøre livet lidt sødder. Hey, hey, jeg kender vejen. Ved hvor du vil hen, når du ved, jeg kender vejen. Hey, hey, jeg kender mig. Du behøver ikke at pakke, shopper lidt på vejen. Jeg tænker, vi kunne tage til Malibu. Lad os ikke gå der, føles som déjà vu. Déjà vu. Verden for dine fødder lige nu, yeah. Så kom nu med til Malibu. Sådan skal din radio lyde på en mandag aften. Reklamefri radio, Papodega i Aarhus her med sende musikradio og skins og leve for madabuer. Så er klokken 21:07, og vi er klar med første del af stemmen bag Svende Musikradio. Her begynder så en række portrætprogrammer om stemmen bag Svende Musikradio, den transkønnede Michelle. Og her er så første del. Vi begynder fra begyndelsen med, at min far var ungar, flygtede i 56 under revolutionen, da min far havde en anden tro end min fars familie op igennem Europa i togvogne og kom som ung soldat op til Danmark med sig ind i det danske militær, blev accepteret og fik dansk statsborgerskab, og der gik ikke lang tid, før han mødte en smuk, ung kvinde. Det var så min mor, og hun var løjtnant. Og det var ikke lige det bedste. Dengang måtte man nemlig ikke socialisere og komme sammen med en, der var højere rangeret end en selv. Men de blev jo pladask for at elske hinanden, de to, og mødte så skjult og kyssede og krammede, og, ja, og i weekenderne tog de hjem til min mor, og ja, så skete det altså, at de producerede lidt af mig. Jeg kom så til verden den 4. oktober 1963 på Bispebjerg Hospital. Lægerne kiggede forundret, og det var en meget hård og svær fødsel, som gjorde meget på min mor, og der måtte hives og trækkes, og til sidst blev jeg så taget ud med kejsersnit, fordi at og lægerne kiggede meget forbavset, da jeg kom ud af min mor, fordi mine arme og ben, ja, de sad i hver deres retning. Og det gjorde jo, at jeg blev lagt i kuvøse og blev observeret rigtig meget. Allerede da jeg var et halvt år, begyndte man på de her operationer for at rette benene og armene ud. Efter den første operation, og efter at den var gået vellykket, og jeg var kommet mig nogenlunde, så havde min far og mor en kæmpe diskussion. Min far ville jo godt have mig mindet til Ungarn, og det ville min mor ikke høre tale om. Så hun en sen nattetime på Bispebjerg Hospital tog en drastisk beslutning, pakkede mig sammen og
ned i en taske og smuglede mig hele vejen op til Sverige. Vi snupper lige et stykke musik. Du lytter til Svane Musik Radio. The old lady dropped it into the ocean in the air. Well, baby, I went down and got it for you. Oh, you shouldn't have. Igen, Britney Spears, direkte reklame fri radio, Papolegaen i Aarhus til klokken 22. Tilbage til Stemmen bag Svane Musik Radio. Så er vi tilbage med fortsættelsen af Stemmen bag Svane Musik Radio, den transkønnede Michelle. Min mor ankom med mig op til Sverige og både på forskellige hostels og skjulte mig så godt, som hun kunne. Det valgte en masse farora hjemme i Danmark, for min far kunne ikke forstå, hvor jeg var henne, det kunne betyde heller ikke, og der var efterlysning, og alt muligt var sat i gang. Men lige meget hjalp det. Så valgte min mor at skaffe en advokat og søge skilsmisse med min far. Det blev min far meget fortørnet, vred og ked af og skuffet over.